Opgaven I hedder, at man skal hælde sit sprøjtemiddel og sit væske på, så man skal starte med at iføre sig de nødvendige værnemidler. I det her tilfælde er de nødvendige værnemidler jo vores handsker, vores beskyttelsesdragt og åndedrætsværn. Så det tager vi på, og så er vi klar til at fylde sprøjtevæske på. Når vi kommer til at dosere kemi, tager vi værnemidlerne på, og vi finder vores målblære. Og så skal vi have kigget i opgaven eller på trækkortet om, hvor meget kemi vi skal have doseret. Der skal doseres til 1 hektar. Og i det tilfælde, vi ser på videoen her, der bruges der et lille målebæger, men i praksis der skal vi bruge de store målebæger, 2-liters målebæger, som vi også har brugt til tyseprøverne, for der skal vi dosere en større mængde. Når vi skal dosere kemien, så er det vigtigt, at vi er meget omhyggelige og omgås kemien på forsvarlig måde. Det vil sige, at vi ophælder meget forsigtigt, vi doserer helt rigtigt. Skulle det ske, at vi får hældt for meget op, må vi gerne hælde det tilbage i dunken igen. Det er vigtigt, at vi rammer den helt rigtige mængde. Når vi har ophældt kemien, så skal vi have skyllet vores måleudstyr. Det skal siges, at vi må gerne ophælde kemien direkte i sprøjten, når det er rygsprøjten, vi har med at gøre. Derefter så skyller vi vores måleudstyr, og vi skal have både vores skyllevand og vores sprøjtemiddel ophældt i sprøjten. Det må ikke være noget, der bliver hældt ud på jorden eller spildes i det her tilfælde. Så vi skyller vores måleudstyr, og så ophælder vi det i sprøjten. Når vi har hældt det op i sprøjten, jamen, så lukker vi for sprøjten igen, og så er den sådan set færdig. Så skal vi have vores kemi aflukket igen og sat det på plads, så det er klar til den næste, og så er vi faktisk færdige med sprøjten.